Mine franske herrer, efter en lang og blodig krig ønsker vi nu fred. For at opnå den her fred, så kræver vi, at I først og fremmest anerkender, at Tyskland førte en forsvarskrig. Vi vil ikke stå til ansvar for alle de døde i denne krig. Dernæst vil vi have Alsace tilbage til vores territorie. Dette var tidligere vores område, derfor skal vi naturligvis have det tilbage. Vi vil have, at Belgien skal indlemmes i Preussen, og de skal synke ned til en vasalstat. Luxembourg skal være en tysk delstat også. Vi ønsker at samarbejde mere økonomisk, så vi alle i Europa kan komme i økonomisk fremgang. Der skal grundlægges et fælles økonomisk forbund med toldpolitik med fokus på at styrke Tysklands økonomiske dominans. Landene, der er blandt disse, skal alle deltage, og det er Frankrig, Belgien, Holland, Danmark, Østrig-Ungarn, Polen og eventuelt Italien, Sverige og Norge, og naturligvis Tyskland, og det skal foregå under vores ledelse. Hvad det angår kolonierhvervelsen i de afrikanske lande, bør der stræbes efter en mere fælles og sammenhængende kolonirige. Dette gælder også over for Rusland. Lad os arbejde sammen for at opnå varig fred og økonomisk fremgang i Europa. Vi ser frem til forhandlingerne og håber på et frugtbart samarbejde, der vil gavne os alle. Kære tyske herrer, det glæder mig at hilse jer og tage imod jeres brev, hvor I udtrykker jeres ønske om fred og stabilitet i Europa efter de lange, smertefulde krigsår. Vi deler dette ønske om fred og forsoning, og vi er klar til at indgå i forhandlinger for at finde en varig løsning på vores uenigheder. Der er dog nogle aspekter i jeres brev, som kræver yderligere overvejelser og drøftelser. Først og fremmest, når vi taler om krigsårsag og ansvar, så er det vigtigt at forstå, at dette spørgsmål er komplekst og nuanceret. Der er forskellige fortolkninger af de begivenheder, der har ført til konflikten, og det er afgørende, at vi sammen undersøger og forstår alle de faktorer, der har bidraget til denne krig. Territoriale krav er også afgørende del af vores diskussion. For os har Alsace og Lorraine en stor historisk betydning, og vi anerkender jeres synspunkt på dette område. Vi er åbne for at drøfte disse territoriale spørgsmål som en del af vores forhandlinger. Økonomisk samarbejde spiller en central rolle i Europas fremtid. Vi er villige til at drøfte oprettelse af en fælles økonomisk forbund med et fælles toldpolitik, men det skal baseres på gensidig fordel og ligelig deltagelse for alle parter. Vi er også åbne for at undersøge en mere retfærdig fordeling af økonomisk indflydelse. Kolonispørgsmålet er ligeledes vigtigt, og vi er enige i behovet for en mere sammenhængende tilgang til kolonier i Afrika og andre steder. Dette kan bidrage til at undgå konflikter og sikre en mere retfærdig udnyttelse af koloniers ressourcer. Vi ser frem til at påbegynde forhandlingerne og samarbejde med jer for at åbne en retfærdig og varig fred i Europa. Lad os engagere os i dialog og arbejde sammen for at finde en fælles løsning, der kan skabe en fremtid for vores nation og resten af verden, så den kan trives i fred og godt samarbejde. Hej Hitler.